frøperspektiv. Har du startet den? Ja. Okay. Joken i den her reklame, det er, at de der håndværkere, de skal ind og have en dåsebajer. Men man i kiosken har dem ikke, og så tilbyder han dem så sådan en plastik tuborg-flaske, hvilket er en joke i sig selv, kan man sige. Men sommerdrengene, de vil have en dåsebajer, så manden bag disken finder en dåse flå tomater frem, og så putter han den der tuborg ovenpå, som er pisse sjov i det hele taget. Og så har det bag et smil på læben, og så siger han, værsgo, der er en dåsebajer. Så vil Per gå lidt ind på fælles overbevisning og noget med fælles viden. Det kan vi ikke nå, der er 40 sekunder nu. Ja, jeg er ligeglad. Kom. Fælles overbevisning, håndværkerne, de vil altid gerne have en fyraftensøl, og så det skal helst være dåsebajer, de skal have fat i. Og så fælles viden, håndværkere, de drikker mange øl, og man tager til Tyskland for at købe dåseøl jo. Og der er ikke nogen, der gider at drikke øl på plastikflasker. Ses, Claus!